Jeg er på vej hjem af, og jeg er kommet til alle de steder, som gjorde det lidt besværligt at komme ned til Rogensø. Det er sådan en lang kanalsystem med sådan noget der, som jo egentlig er fint nok, stille og roligt og ikke så langt. Og sådan, at jeg er nødt til at trække kanonen igennem den anden vej, og hvis ikke der er helt nok vand, så skal kanonen tømmes. Eller i hvert fald have noget af bagagen ud, før jeg kan komme igennem. Og så kommer jeg selvfølgelig tilbage til de lange overbæringer. Men jeg har god tid. Jeg har et par dage til at gøre det. Så jeg stopper op lidt en gang imellem og fisker. Jeg har ikke så langt, jeg skal. Det er bare det der overbæringer, jeg samler lidt energi til. Det er sgu langt at bære sådan en kano en kilometer. Man vejer 26 kilo på nakken. Men jeg har lige fået en fisk herovre. Ingen enkelt arbor. Kunne ikke få mere. Og ikke helt stor nok til at spise. Men jeg er blevet lidt klogere på, hvor hen fiskene befinder sig i de her vande. Det er godt, fordi jeg kunne godt tænke mig noget mere fisk til. Så jeg ikke fanget så mange fisk, som jeg godt kunne tænke mig. Må vi se. Shit, fisk. When the moon goes down in the dawning, and the sun comes up in the morning, don't let the sun catch you crying, 'cause daddy don't want you no more. Don't let the sun catch you crying, crying at my front door. Dad, you done daddy dirty, he shouldn't want you no more. Let the sun catch you lying, lying at my front door. Yeah, daddy's done turned salty, baby, you've made him so. You can cry, cry, cry. Yes, baby, you can wail, beat your head on the pavement till the man comes and throws you in jail. But don't let the sun catch you crying, crying at my front door. You done daddy dirty, he sure don't want you no more. You can cry, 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 cry. Yes, baby, you can wail. Beat your head on the pavement till the man comes and throws you in jail. But don't let the sun catch you crying, crying at my front door. You done daddy dirty, he sure don't want you no more. When the moon goes down in the dawning, and the sun comes up in the morning, don't let the sun catch you crying, 'cause daddy don't want you no more. Som om det ikke er hårdt nok i forvejen at skulle bære kanonen op igennem det der, så blev jeg lige lidt doven, tror jeg, eller et eller andet stil. Jeg tænkte, jeg kunne bære al bagagen op på en gang, som jeg ellers plejer at gå med to gange, fordi det er blevet lidt lettere hen over dagene. Så alle de ting der,
på mig på en gang. Og skulle gå hen over det her. Og så lige derhen, så var der sådan et hul lidt ligesom det her. I man ser det ikke rigtigt, men mellem stenene, så er der kommet græs om på, og så er det bare sådan faldhul, og der røg jeg ned i med hele venstre ben her, helt op til knæet. Så nu har jeg jo de her knæbeskytter på, fordi jeg sidder på knæene og ror. Det var ret heldigt, fordi jeg bankede knæskanden totalt lige akkurat ned i en sten. Så vi hudoverskrabninger på fødderne. Det var heldigt at starte med skrækken, og nu på nogle af går jeg kun med tingene over flere gange. Ikke noget med at overslæbe sig selv. Det var vist en advarsel. Guldkort. Den her lille grønne dryback, den var ikke i min kano, fandt jeg ud af. Og så slog det mig, at jeg måtte have tabt den i al den her omgang med at få taget bagage ind og ud af kanoen og få båret den over til næste de overbæringer, jeg har haft. Sådan. Så jeg rodede 3-4 km tilbage. Og gik ned til der, hvor jeg slæbte kanonen op igennem strømmen. Og så der, hvor jeg faldt, der lå den sådan mast ned imellem noget græs. Og altså ligesom det hul, jeg faldt i med mit ben, der lå den ned imellem. Og stak op med sin lille grønne tut. Det var totalt svært. Heldigt, at jeg så den. Det er lidt skørt. Hver eneste aften, fuldstændig uden undtagelse, så er det blevet totalt stille. Ikke en vind, der rører sig, og flot blå himmel med en masse flotte farver i de små skyer, der sådan er tilbage. Og det er fuldstændig uafhængigt af, hvordan vejret ellers har været i løbet af dagen, så er det blevet sådan. Altså, der har været torden hver 4 gange i dag. Det siger lidt om, hvor skørt det er. Og ja, masse tordenvejr og sådan, jeg løber sådan nogle striber. Jeg har roet her tidligere i dag, inden jeg skulle ro tilbage efter den her taske, jeg havde glemt nede ved bossen. Der var tordenvejr hen over fjellene herovre, og så roede jeg her, og så regnede det bare lidt på mig. Men jeg kunne godt sejle, det var ikke lige, det lignede ikke hen over mig. Så roede jeg tilbage, og så sad jeg oppe i sådan et vindskyt, sådan et læskur, og der har jeg spist aftensmad, og jeg prøvede lidt kaffe og besluttede at sejle videre igen, så det er lidt sent, tror jeg. Klokken 10 minutter over 10. Men der er bare et sted her, man ikke gerne vil bo. Så er jeg lidt tættere, fordi så kan jeg starte med overbæringen i morgen tidligere på det overstået. Den anden sidste overbæring. Også den længste. Det er fint at starte med det på dagen. Det er irriterende det med at komme frem og så skulle tømme kanonen, og så gør jeg det, og så fylde den igen. Og bare kan starte dagen, men jeg flytter det hele, så er resten af dagen bare en leg. Jeg har ikke travlt, jeg er meget, meget tæt på at være tilbage, hvor jeg startede, og har et par dage at gøre det på. Just like a woman, yes, and she makes love just like a woman. Oh, and she aches just like a woman, but she breathes just like a little girl. Queen Mary, she's my friend.
Yes, I believe I'll go see her again. Nobody has to guess. The baby can't be blessed till she finally sees that. Jeg har trukket fiskestangen efter mig igennem hele rogen, og ikke haft så meget som en bid eller noget som helst ved at fiske på den måde. Og nu har jeg sejlet i 5 minutter i den sø, jeg startede ved aller tidligst, hvor der kun er en overbæring tilbage. Og så så kommer der bare. En monsterstalling her igen. Og tager min spinner, simpelthen så flot fisk. Lige have den mål og vejet og sådan noget, inden jeg ved, om jeg må spise den, fordi der er noget med noget max længde, har jeg fundet ud af, efter jeg fik spist den anden, så det skal jeg lige have tjekket op på, inden jeg slår den af. Den ligger nede i vandet nu i nettet, så den har det fint. Nu må vi se. Det er fandme godt at få en fisk. Den skal ud. Den er 45 cm lang. Jeg er kommet hjem fra Rogen. Kanonen er tilbage på taget. 20 km grus i plaskregnvejr og en masse pakning i plaskregnvejr. Jeg har været inde og købt lidt godter hos en købmand. Og jeg har stadig 3 dage tilbage fiskekortet, fordi jeg kom tilbage fra Rogen lidt før tid. Jeg havde sagt 10 dage, jeg var faktisk kun stadig 8 dage, så nu har jeg lige 2-3 dages fisketid at bruge her i området. Fordi det var ikke kun til Rogen, at mit fiskekort det galt. Så jeg kan fortsætte lidt videre ud og fiske. Så det vil jeg gøre. Køre lidt rundt i området her de næste 2 dage, inden jeg kører til Norge. Og så bare fiske og slappe af. Og køre rundt. Ikke så meget kanotur mere lige for næste uge tid. Jeg var kommet til at lave en lidt for kort rute på Rogen, og det var lidt for sent at ændre. Efterhånden som jeg nåede lidt over halvvejs. Så derfor så i stedet for at bare blive der for at blive der, så vil jeg sætte tilbage 2 dage før tid. Der har jeg det fint nok lige, men jeg tror nok jeg skal nå at få nogle længere ture også. Jeg skulle vist have tid nok.